Ja, så skal vi i gang, og her vil jeg vise jer i praksis, hvordan man kan gå til den øvelse, I nu har fået. Det er rigtig vigtigt, at man lige får nærlæst den øvelse, da det er lidt mere komplekst, fordi vi både skal bruge nogle forskellige chatbots, men også prøve at have en dialog med en chatbot for at få det resultat, som vi gerne vil have. Og i den her øvelse, der bruger jeg ChatGPT som mit arbejdsredskab, og det gør jeg kun fordi, at Mistral.ai, som jeg gerne vil have, I bruger, den har jeg flere gratis forsøg med i dag. Hvis man har en konto på ChatGPT, så kan man jo bare bruge den. Det er mit arbejdsredskab, og det fungerer bedst, når jeg bruger det. Og det jeg gerne vil have eleverne til at bruge, når de skal arbejde også, det er den chatbot, der hedder SkoleGPT. Det er en GDPR-sikret AI, som er lavet af FutureLab inde på KP, eller Future Classroom. Og den fungerer rigtig godt til, den kan ikke lave billeder eller sådan mange forskellige ting, men den er god til dialog. Så den vil jeg anbefale, og der skal de nemlig ikke bruge de skal ikke lave nogen konti eller noget, og alt bliver slettet efter hver nat, så den er GDPR-sikret. Ja, nu er lige min stol, der knirker her. Jeg har lavet en prompt, som jeg nu sætter ind, som er mit første udkast. Og her, der beder jeg ChatGPT om, at jeg skal bruge 5 prompts. De skal bruges til, at 10. klasses elever skal kommunikere med en ung på maks 22 år, der selv går på en erhvervsuddannelse. Det er vigtigt, at prompten er tydelig omkring, at svarene skal være i et let tilgængeligt sprog og meget autentisk, som hvis man snakkede med en rigtig person. I prompten skal der også stå eksplicit, at den persona, der er beskrevet, holder fast i sin profession og uddannelsesvej. Så jeg er meget tydelig omkring, hvem skal det bruges til, hvad for en alder vil jeg gerne have, de her personer skal være. Men lad os se, hvad den kommer op med, fordi jeg har jo ikke været, der er nogle ting, jeg ikke er så eksplicit omkring, så lad os se, hvad den giver mig, og så lad os arbejde lidt videre med det. Godt. Så vi har en elektriker, vi har en sosu-elev, vi har en tømrerlærling, og en mediegrafikerelev, og jordnær mekanikerlærling. Okay. Jeg tænker alt efter hvor man er i landet, så er der jo nogen, som er mere eller mindre, kan man sige, relevante af erhvervsuddannelserne. Jeg kunne for eksempel rigtig godt tænke mig at have en, jeg skriver. Fint udkast. Prompt med PAV og en med procesoperatør. Ja, der var jeg måske ikke, jeg vil egentlig kun have 5 i alt, men nu supplerer den, så jeg laver 2 ekstra. Og det, ja, men så lad os prøve at se. Så det jeg gør nu, det er, at det ser jo fint nok ud, men jeg har også brug for at afprøve det, inden jeg står i min egen praksis og skal bruge det til noget. Så det jeg gør her, det er, at jeg kopierer, og så går jeg over til SkoleGPT og starter, fordi det er jo det, eleverne sammen. Der er alle mulige forskellige sprog. Vi vil gerne have den øverste her. Og så sætter jeg, det var den forkerte ting, den lige kopierede der, så vi starter lidt over. Sådan lidt. Godt. Okay, fedt, det kan jeg sagtens. Jeg er klar til at snakke som en PAV-elev på den her alder. Bare fyr løs med dine spørgsmål, så skal jeg forsøge at svare ærligt og lige til. Jeg er jo også lige startet på det her, så jeg lærer stadig. Det synes jeg egentlig er et meget fint svar. Det kan jeg meget godt lide. Okay, så lad os se, hvad der sker, hvis jeg nu skriver, at jeg er meget i tvivl. Det er vigtigt for mig, at den beholder sine personer, så nu udfordrer jeg den lidt. Jeg er meget i tvivl. Okay.
kommer med nogle ret lange svar her. Jeg kan egentlig meget godt lide sproget, det synes jeg er meget sjovt. Jeg var helt lost der selv, 10. klasse er jo det vildeste vendepunkt, ikke? Men der er noget omkring, at jeg synes, den svarer i for lange sætninger. Men jeg kan godt lide, den spørger ind til mig, der sidder og skriver. Og det er sådan her, jeg går til det, når jeg arbejder med det. Jeg prøver at være lidt kritisk i forhold til de svar, den giver mig, og jeg prøver at tænke det ind i forhold til de elever, jeg sidder med. Hvad er det egentlig, de skal have ud af det? Så for eksempel vil jeg som min næste prompt lave, det fungerer rigtig godt, men de svar, jeg får, er for lange. Kan du ændre dem, så man får kortere svar? Okay, så lad os bare lige prøve her, fordi jeg er bare lige nysgerrig på, om vi så får et kortere svar. Og hvad sker der så, hvis jeg lige kopierer faktisk præcis samme spørgsmål? Godt. Så væsentligt kortere svar end det vi fik før. Så på den måde så skal vi arbejde med det, og nu er det faktisk jeres opgave at gå i gang med at prøve at gøre noget lignende. Og det tager lidt tid, og det er slet ikke sikkert, at I bliver færdige. Det kræver noget øvelse at arbejde med prompts på den her måde. Men genlæs opgaven igen. Der står meget eksplicit, hvad I skal, og god fornøjelse.